der? Hvem er det, der kommer der? Hvad? Se. Nej. Hvem bor her? Hvem kommer der? Hvem bor her? Nej. Nu råber det H.C. der bor her. Nora og H.C. der bor her. Ho. Er du farfar? Ho. Hvem er det? Har du en gave til farmor og mig? Ho. Det er julemanden H.C. Nej. Kommer du her? Er du den store? Og det er så mange gaver. Nej, det er julemanden H.C. Hvorfor har du mange gaver? Hvor er rensdyrene? Det er ikke farfar, det er julemanden. I skoven. Julemanden. I skoven. Julemanden. Ja, Så. det er godt. Nej, skal vi se om der er noget hernede? Og så er der mange gaver. Nej. Har du en gave til mig? Ja, der er mange gaver. Skal vi se? Og det er til Noah og til alle. Hvor er Nej, hvor er der mange fine gaver. Ho. Det her, det er til dig, H.C. Gaver Det er til dig fra alle sammen. julemanden. Men kun de søde børn. Nej, hvor er Kun det de søde børn. hvor er det fint, hva'? Ej, se alle Jeg penge. råber julemand! Ho. Ej, hvor er det Så. fint. Jeg har så travlt, for jeg skal nå så mange Ej, steder. julemanden, han skal afsted Så igen. kan I have det godt alle Ja. sammen. Ja, Glædelig jul, julemanden. Hvor er Noah? Hvor er Noah? han er hjemme hos hans far. Okay, så glæder jeg mig til at se Noah i morgen. Ja. Okay, eller måske kan jeg nå at komme til ham. Ja. Ha' det godt alle! Ho! Farvel, God jul, julemanden! God jul, julemanden! Så du julemanden var her, H.C.? Ja, og jeg råbte til ham, så Ja. kom han. Ja, det er rigtigt. Nu kan du se. Jeg tror, han er på vej ud til sin slæde nu. Nu går julemanden igen. Ikke? Må jeg åbne?